Ja, Persson og Jobbergon, og han er allerede ved at få nuke ligesom mig, du ved. Nej! Jeg tror, du er et kill for. Ja. Et kill for, hvis Persson laver lort i den, så slår jeg ham lige i ægget og griner så højt af ham, indtil han dør. Ej, men seriøst, hvis du dør, ikke? Så bliver jeg ked af det. Der, han er ude af vinduet, mand. Der. Der. Nej. Nej. Ja. Jeg troede lige, han ikke var med der, ham der. Så er der nuke. Så er der nuke, motherfucker, man. Jeg siger det, vi har spillet 3 baner i dag, allerede 2 nuke, altså. Hvad sker der for os? Misterne. Og så dør han. Nå, bare brug den. Nej, ikke nu. Det er sjovere at vinde. Hvorfor bruger du den ikke nu, så når jo du døde der? Skal jeg bare filme? Ja. Jeg er sur. Jeg bruger space nu. Ui, jeg har fået G18 ham der. Så er det ikke sjovt. Og lad være med at skrive der nuke, fordi så tror jeg, du bliver bandet. Ej, jeg vil ved med, at der er også nogen, der har prøvet at få nuke, og så er de røget ud. Du har 10. Det var jeg. Du har 10. Jeg havde 20 kills, ikke? Og så døde, eller så blev jeg killet, eller andet, så røg jeg bare. Der er ikke så meget batteri tilbage, så kan du ikke lige bruge dem? Jeg bruger den nu. Vi ses. Zoom ind. Nuke. Jeg gør det. Skal man ikke hoppe? Hacker! Kalder mig Din lille hacker, hacker, mand.